svømmehud mellem tæerne, og halen blev flad, så den kunne bruges til at drive den frem i vandet med. Odderen satsede udelukkende på dyr, der levede i vandet. Resultatet er, at det er næsten perfekt jæger, der ser ud til at nyde livet. Nogle oddere har specialiseret sig i at fange fisk. De fanger dem med de spidse hjørnetænder og tygger dem med de skarpe kindtænder. Men under andre himmelstrøg er betingelserne anderledes. Den afrikanske fingerodder går på jagt i slamfyldte søer og floddeltager. Her betyder det ikke så meget, om synet er knivskarpt. Til gengæld har den udviklet super følsomme fingre, som den bruger til at afsøge bunden med, når den leder efter skaldyr. Den tager føden med hænderne, og tit sætter den bytte til livs under vandet. De bagerste kindtænder er flade, så den kan knuse skaller. Den ældste af alle odderarter er havodderen. Den lever i det nordlige Stillehav og har tilpasset sig livet i havet så meget, at den virker tung og klodset, når den kommer op på land. Havodderen har udviklet en særlig teknik til at knuse skallerne på de skaldyr, den henter op fra havbunden. Sidder så godt fast på bunden, at der måske skal en 10-12 ture til for at vriste den løs, men så er den til gengæld let at åbne. Havodderen har udviklet store lunger og kan holde sig neddykket i op til 5 minutter. Det er noget af en præstation af sådan et lille pattedyr. Udviklingen har hele tiden øget dens lungekapacitet, så den kan dykke stadig dybere. Havodderen har reddet på en bølge i millioner af år. Den har specialiseret sig og hele tiden forstået at overleve. Men i løbet af de seneste 100 år er det som om, den har nået en grænse for sin formåen. Den er svært ved at følge med og tilpasse sig en verden, hvor mennesket hersker. Nogle oddere har overlevet ved at flygte så langt væk fra mennesker som muligt. I de tilfælde, hvor de er draget nordpå, har de fået andre problemer. Først og fremmest fordi de har svært ved at holde varmen.
En løsning på problemet med at holde varmen kunne være, at odderen tillagde sig et tykt lag fedt. Det ville til gengæld virke som en bremse på deres bevægelighed og hurtighed. Men i fjern fortid opgav nogen oddere hurtighed på land mod et lag fedt. Det blev til vore dages sæler. For 28 millioner år siden begyndte odderne at tilpasse sig livet i vandet. En samtidig slægtning i Asien og Europa gjorde noget andet. Den jagede sit bytte i træerne, på jorden og under jorden. Den første underjordiske dræber levede af en slags bæver. Den holdt til i et system af proptrækkerformede gange. Dræberen var et mårdyr, der satte alt på et bræt, og netop derfor blev den en dag indhentet af skæbnen. Da bæverarten uddøde, gik mårdyret også til grunde. For et rovdyr kan det både være en fordel og en ulempe at være specialist. Ulempen ses tydeligt hos den sortfodede iler i Nordamerika. Den lever udelukkende af præriehunden. Den har specialiseret sig i at trænge ind i gangen og ned i hulen, hvor præriehundene lever. For 100 år siden var der masser af præriehundekolonier, og den sortfodede iler levede som en greve. I dag er antallet af præriehunde svundet kraftigt ind, med det resultat, at den sortfodede iler står på randen til udslettelse. Urfaren til mårdyrene levede i skoven. Den lange, slanke krop og de skarpe klør gjorde den ideelt egnet til jagt i trækronerne. Det ser man tydeligt på morgen i dag. Den mest elegante og akrobatiske er skovmåren. Ileren har samme lemsbygning som måren, men den jager på jorden. Den er mindre slank og snor sig lynhurtigt gennem alle former for bevoksning i alle typer terræn. Ileren lever af små pattedyr, frøer, fugle og ål. Den er så lille og slank, at den næsten kan trænge ind hvor som helst. Det er grunden til, at den begyndte at jage under jorden. Kaninen har besvær med at bevæge sig i gangen. Det er ikke noget problem for ileren. Når først ileren har trængt kaninen op i en krog, så er den færdig. Mårdyrene kan dræbe dyr, der er betydeligt større end de selv er. Forholdsmæssigt nedlægger de langt større dyr, end de store katte gør. For eksempel burde en løve kunne nedlægge en elefant på egen hånd, hvis man sammenligner med, hvad der er, nogen mårdyr giver sig i kast med. Men mårfamilien fik et nyt skud på stammen, da der indtraf en klimaforandring på jorden.
For 5 millioner år siden blev det koldere. Det vendte op og ned på mange kødæderes liv. De store skove på den nordlige halvkugle forsvandt og blev erstattet af åbne græsletter. Det betød en eksplosion i antallet af små gnavere, der levede i huller under jorden. Det kunne mårdyrene udnytte, på betingelsen af, at de blev mindre, og det blev nogle af dem. Som selvstændig art er lækatten eller hermelinen kun 2 millioner år gammel. Ungerne fødes om foråret, mens der er rigeligt med føde. Hunden er alene om at passe ungerne. Hun skal skaffe op til 6 gange så meget mad, som hun skulle, hvis hun havde været sig selv. Men det er ikke noget problem for hende. Små gnavere er et ideelt bytte for hende. Der er masser af dem om foråret, og det er ingen kunst at bide dem ihjel og slæbe dem hjem til ungerne. Disse unger er 3 uger gamle, men allerede nu lever de udelukkende af kød. Den mindste og mest effektive af alle dræbere er bruden. Den er ikke større, end den kan klemme sig ned gennem en velvoksen mands hvilesesring. Det er det mindste rovdyr, der findes på jorden. Et bid fra bruden er lige så hurtigt og dødeligt som en klapperslangens hug. Den kan dræbe bytte, der vejer 10 gange så meget som den selv. De er så små, at de kan trænge ind i sprækker og fordybninger, hvor deres større slægtning må give op. Til gengæld gør deres lidenhed, at de også selv bliver jaget. Det er som om bruden er løbet ind i en udviklingsmæssig blindgyde. Den er et rovdyr, men den bliver selv jaget. Stinkdyrene medstammer fra en mårart, der udviklede sig i Europa for 22 millioner år siden. Der er 13 arter stinkdyr. Den største vejer ca. 3 kilo. De bliver kun sjældent angrebet. Minidræberne inden for mårfamilien udviklede sig for 5 millioner år siden, da det blev koldere på jorden. Mange af dem har et problem med kulden, simpelthen fordi små dyr taber varmen hurtigere end store. Stamfaren til alle mårarter var på størrelse med en skovmår. Lækatten er mindre. Men lækatten har relativt set større hudflader, hvor varmen kan slippe væk. Samtidig afgiver en lang og tynd krop varmen 3 gange så hurtigt som en tilsvarende kort og tyk krop. Det er fordi varmen i hele kroppen ligger tættere under huden, og derfor ruller dyr sig sammen, når de fryser. Når den første sne falder, bliver lækattens pels hvid. Vinteren er i bogstaveligste forstand et kapløb med døden. Hvis den ikke får stillet sin sult mindst 2 gange i døgnet, fryser den ihjel.
Sneen kan også bruges som køleskab til at lære kød i. Næsten alle lækatte har sådan lager, som de tyr til, når jagten af en eller anden grund slår fejl. Stofskiftet hos lækatten og de andre minidræbere er abnorm høj. Samtidig skal de frembringe unger i løbet af relativt kort tid. For mange millioner år siden kunne de arter, de nedstammer fra, ordne den sag i ro og mag. Men de små mårdyr har et kort liv, så forplantningen skal ske i hui og hast. Bruden sætter 3 kuld unger i verden i løbet af de halvandet år, den lever. Lækatten er større end bruden og lever længere. Den kan ikke nå at frembringe unger samme år, den er født. Til gengæld har den udviklet 2 metoder, der gør, at den får en flyvende start året efter. Den første bevirker, at selvom hunden er befrugtet, begynder fosteret ikke at vokse. Den anden går ud på, at hunden befrugtes, inden de forlader reden. Hunden er kønsmoden allerede nogle få dage efter fødslen. Den besvanger straks, men fødslen finder først sted det følgende forår. Hvis foråret falder tidligt, og det er mildt, kan hunden få op til 19 unger. Men hvis det pludselig bliver koldere, og der bliver mangel på føde, reduceres kuldet gennem en blanding af abort og reddød. Disse hunder har cirka 2 år, hvor de kan formere sig. De ved, det skal gå stærkt. Alle mårdyr har en utrolig evne til at få det maksimale ud af en situation. Mårdyrene lever kort og intenst. Livet er et kapløb med tiden. Der skal nås så meget på kort tid. Men der resterer endnu en gruppe smådyr, som er kødædere. Nogle manguster fandt ud af, at hvis de opbyggede et socialt fællesskab, kunne de løse mange af de problemer, der er forbundet med at være lille. Dem handler den sidste udsendelse om. Her skal vi også se, at selvom man er stor, er livet som kødædere langt fra nogen dans på roser.